skal I skændes? It's Saturday night. Hvad er det, vi venter på? Du skal snakke lidt lavere. Hvad? Jeg sagde bare, at han skulle holde sin kæft. Eller snakke lavere. Nå! The Remedy. Yes. Egon Olsen er fuld af... Min yndlingssport er riddersport. Min yndlings... Nej, det gik ud! Det er fordi, ringer. Billedet i Fårup Sommerland er gået i stykker. Ja. Mine skuldre og telefoner er ikke smukke. Og det jeg sagde var, mine sure telefoner er ikke små. Tæt på. Ja, det var det faktisk. Og den første sætning, det var... Riddersport er min yndlingssport. Det er ordentligt dårligt. Min yndlingssport er riddersport. Nå, billedet sommer Fårup Sommerland er gået i stykker. Jeg har lyst til krigboller. Ja. Jeg har hul i klunkerne og kan købe frugt for. Jeg kom til at spise den sidste dåse majs. En gang til. Og ikke kom til mig med aprikot. Det var bare mål og sangtekst, jeg sang og sagde. Hundekig. Moller er en lille hotdog. Moller er en lille hotdog. Jeg tror, jeg har den. Okay. Men jeg tror overhovedet ikke, jeg har den. Moller er en snack for voksne. Igen. Jeg tror, jeg har Kom den. igen. Moller er kæmpe klokknokker. Okay, jeg har fundet en rigtig sjov sætning. Ved du hvad? Jeg tror, jeg har den. Ruben er træt, fordi han blev tabt som barn. Robil er eddermame ikke det samme som en robåd. Rå mælk. Eller hvem bader i bananer med ble på? Det var tæt på. Det var det, jeg sagde, du var. Jeg har en god sætning. Og jeg sagde, spaghetti kan ikke brænde på, hvis det er koldt. Ja. Så er det vel Olli, der skal finde på den sidste. Ja. Stop julemanden. Han stjæler mine høns. Det var en lang sætning. Jeg tror, jeg har den. Stop med at proppe Mit halsterklæde. Du skal stoppe med at putte den lange ting i min hals. Nej, du havde det ikke. Stop med at proppe hundemad i mælkekartonen. Og jeg kan ikke sige, I er så langt væk, man kan komme. Stop julemanden. Han stjæler mine høns.